min visuelle identitet er meget, jeg kan meget godt lide, at det er, at der er en eller anden form for minimalisme, og samtidig, at det er meget stilistisk. Jeg synes, at de visuelle ting og det visuelle udtryk, jeg prøver at arbejde med i MABE, trækker på både en masse gammelt arthouse og også mere sådan moderne fashion-elementer, som jeg prøver at arbejde ind i det. Jeg kan rigtig godt lide farver, som prøver at repræsentere noget lyst, og samtidig kan jeg godt lide at arbejde med en stemning, der måske er lidt modsigende, og prøve at repræsentere noget mørkt, så det ligesom bliver en eller anden form for et tvetydigt univers. Jeg lavede en musikvideo til et nummer, jeg har lavet, der hedder You Can't Control Change, som foregik i et fotostudie, hvor vi kun brugte helt lyseblå og lyserøde farver. Og så prøvede vi at lave, ud fra de meget glade og positive farver, prøvede vi at lave en mere sådan dunkel, mørk stemning i hele handlingen, som handler om coming of age og alle de problemer og uforudsigeligheder, der er ved at gå igennem livet og vide, at du skal dø på et tidspunkt. Af videoer, der har jeg valgt lidt nogle forskellige ting, jeg godt kunne tænke mig at præsentere. Jeg har valgt en musikvideo med Madonna, som til hendes nummer Justify My Love, som er en af mine yndlingsmusikvideoer fra 1900, ja, det er et eller andet. Den er fra 80'erne. og den er skudt i Paris på et hotel. Og er egentlig meget, meget minimalistisk og stilet, og hvor hun prøver at blande en masse sex og sadomasochisme og sådan en underlig arthouse, nærmest balletagtig dans ind i videoen. Der er noget meget sådan, den prøver at diskutere noget meget, eller den prøver at diskutere meget omkring androgynitet og mærkelig sex, ja, sadomasochisme, som jeg sagde før. Og samtidig med, at den ligesom blander alle de her ting ind i en popverden og prøver at gøre det til et format, som MTV og alle de der kanaler stadigvæk gerne vil vise, dengang den kom ud. Det synes jeg er meget spændende, den måde, hun har prøvet at arbejde med det på. En anden video, det er en belgisk artist, der hedder Tommy Cash, med et nummer, der hedder Winner Lotto, som bare er en fuldstændig forrygende, fantastisk video. Sindssygt smuk og sindssygt sjov. Og så synes jeg, at den på mange måder diskuterer både problemerne med det heteronormative samfund, vi har, og med det racistiske samfund, som vi meget har. Og prøver at gøre op med det, og prøver at gøre lidt grin med det, samtidig med, at han gør det på en kunstnerisk overlegen måde, og virkelig, virkelig flot måde. Derudover så er der en kunstner fra 80'erne, der hedder Richard Prince, som var, ja, han brød igennem i New York i 80'erne og var en del af hele den der punk new wave bølge, som jeg opdagede for mange år siden, hvor jeg var på Guggenheim i New York og så en udstilling med ham. Jeg synes især, at han har lavet en serie, der hedder Cowboys, hvor han har taget gamle Marlboro-reklamer med cowboyerne, der rider ude i Vesten, og så han taget dem og genskabt de fotografier, hvor han har cropped alt, hvad der står Marlboro og alt tekst ud, så man bare får de her store billeder af de her cowboys, der rider ude i midt ude i ingenting, Grand Canyon eller et eller andet. Og jeg synes, det er en meget sjov serie, fordi at han tager noget, som er et brand, der brander sig på, eller et brand, der egentlig supporter noget, som du får lungekræft af, og lige så tager han det og piller det fuldstændig fra hinanden og laver det om til nogle billeder, der ender på Guggenheim og nærmest repræsenterer den ultimative frihed. Det er meget paradoksalt, men meget smukt. Han har også lavet en serie, der hedder Nurses, som er nogle akrylmalerier, han lavede, og som har sådan en lidt collageagtig følelse over sig, den måde, han har sat det op, selvom det hele er malet, så det ligner det nærmest en form for collage, han har lavet. Jeg synes, Sonic Youth, de brugte blandt andet et af de billeder fra Nurses-serien på et af deres albumcovers, og han er bare rigtig, rigtig fed.
Og af nyere kunstnere, og i forhold til ligesom at tage den videre fra den der collage-agtige ting, som jeg synes godt kan være meget spændende, og egentlig også meget op i tiden, så der er en kunstner, der hedder Jesse Draxler, jeg har opdaget, som jeg egentlig opdagede på en meget sjov måde, fordi at jeg så en skatevideo, hvor jeg så på bagsiden af skateboardet, der var der et eller andet billede, jeg bare synes var sindssygt flot, som var sådan en sort-hvid collage-agtig ting. Og så prøvede jeg ligesom igennem den skatevideo at finde ud af, hvem kunstneren var, og fandt så ud af, at det var ham her, Jesse Draxler, som laver de her collage-ting, og nu har han faktisk gået over til at lave mange malerier, og alle hans malerier er sort-hvid, fordi han faktisk er farveblind. En anden video i forhold til, hvis man skal snakke om, som direkte har inspireret mig som jeg, til mit arbejde og det, jeg selv laver, så synes jeg, at Ryan McKinley, han har lavet en video, der hedder Eden, som var en stor inspiration for, da jeg lavede You Can't Control Change-videoen. Jeg kigger både meget tilbage, faktisk. Jeg synes, der er mange i fortælleteknikker, og der er mange gamle ting, der inspirerer mig rigtig meget. Jeg har også studeret her på det sidste rigtig meget Andy Warhols film Chelsea Girls, og hele den måde, han fortæller, hele den film laver han double screen hele vejen igennem filmen, hvor at, der altid foregår noget meget dystert og mørkt på den ene halvdel af skærmen, og noget meget lyst og let på den anden halvdel, så du ser altid to film på samme tid i 3 timer. Og det synes jeg er en meget, meget spændende fortælleteknik. Jeg synes i det hele taget med mange gamle ting, kan jeg godt lide, at, fordi de havde så få effekter at lege med. Så der er rigtig, rigtig meget fortælling og rigtig, tænkt rigtig, rigtig meget over, hvordan man fortæller den rigtige historie, som jeg synes er meget spændende. Så der er jo en masse moderne ting, jeg også synes er spændende. For eksempel, ja, de her videoer, jeg har snakket om, Win a Lotto. Jamie XX's Ghost video, synes jeg også er en forrygende, fantastisk flot video. Så det er sådan en eller anden blanding af, at jeg selvfølgelig godt kan lide den der storhed, som der kan være over nyere produktioner, men samtidig så synes jeg også, at for mig som en upcoming independent artist, som ikke har alle de muligheder og alle de penge til at kunne lave store ting, så synes jeg, at der er nogle inspirerende ting i ældre ting, som ja, med de simple midler, hvor man kunne fortælle og få virkelig sætte et udtryk og en følelse hos folk visuelt, som jeg godt kan lide at bruge. Jeg vil sige, at min stil igennem tiden har nok ændret sig på den måde, at da jeg var yngre, følte jeg, at det med at skulle udtrykke sig igennem noget kreativt, handlede meget om at have en eller anden form for rebel-agtig tilgang til det. Jeg synes, det var fedt at provokere, og det betød ikke så meget for mig, hvad andre folk synes om det, jeg lavede, fordi at jeg gjorde det meget for mig selv. Og jeg kan mærke, at den måde, det har ændret sig på, det er, at jeg stadig gør det for mig selv, men at jeg er begyndt at tænke meget mere over, hvad, at jeg også gerne vil gøre det for andre, og folk skal kunne tage det til sig. Så jeg tror måske, at jeg har skruet en lille smule ned for den der rebelskhed i min kunst. Jeg synes, at min musik og det visuelle udtryk hænger fuldstændig sammen, og det har det altid gjort. Jeg ender altid med, og når jeg sidder og laver musik, så ender jeg med at i sidste fase at lukke øjnene. Og det, der ligesom bestemmer for mig, om mit nummer kan gå videre, det er tit, at jeg kan forestille mig det visuelle udtryk til nummeret. Og at der ligesom kommer den her film og de her billeder ind i mit hoved, når jeg sidder og lytter til det. Så det hænger absolut unægteligt sammen.